Hej og velkommen til denne dags video. I dag der sidder vi og spiller lidt Rivals. Jeg tror vi vil tage 2-3 runder rank 2v2. Så lad os hoppe ind i det. Altså, så må der ikke andet at sige. Nå, jo, og hvis I ikke har set mig før, jeg er en ny YouTuber. Og jeg har mest for at spille Rivals, så I kommer nok til at se mange videoer med Rivals. Oh my god. Settings. No. Nu kommer vi ind i gamet, så yes. Jeg skal lige have med setting, men så er jeg op her. Ja, vi gider ikke vinde. Nej. Oh my god, Pelican. Oh my god. Den her den er ikke god på det. Hvad? Han er stemt for mig, bro. What the flip? Nå, jeg er lige stemt. Nå, okay. Alle de gode våben, jeg går med. Oh my god. Nej, jeg blev fyldt. Let's break. Nej. Kanskje teammate. Nå. Ja. Det er også... Ja. Ærgerligt. Og hvis I kan se, så kan jeg få min plads, altså det, jeg skal nok få ændret det. Sorry. Ja, det er gammel kursør. Jeg rigtig gider at det ændret. Jeg rammer godt nok det. Nej. Oh my god, jeg tager lys min rank. Nej. Nej, det kan ikke ske der. Nej. Jeg kan ikke på sniper. Jeg bliver spammet af 2 personer. Go! Come on! Ja. Ærgerligt. Not crazy. Bro, come on. Nå, ja. Okay, vi bliver nødt til. Okay, så det push. Oh damn. Okay. Og vi tager lige fuld market her, så går jeg op og spammer ham. I'm going spamming. Ja, okay. Altså, skyld lort til okay, jeg kan ikke ramme, guys. Oh my god, det er pinligt. Guys, det er meget lame. Fuck.
alle sammen. Det her, det var en startup-video. Shit, han kan sgu spamme ham, og vil ikke kigge, man. Spammer. Nå, det her, det var bare lige en startup-video, så den bliver desværre kun 5-6 minutter, men subscribe, like, comment, hvad jeg skal lave næste video, måske spille noget andet. Jeg kan kun spille Roblox, desværre. Men hvis jeg aftaler med sig, hvis jeg får 15 subscribers, så laver jeg en stream, starter en stream lørdag kl. 15 kommer jeg på, starter stream, hvis jeg får 15 på lørdag, efterårsferie, kl. 15, okay? Kl. 15. Så ned for jeres venner til at subscribe, se min kanal, for alle jeres venner til at subscribe, okay? 3, 2, 1, peace!